Det kan sådan set spillerne har solen stående lige ind i ansigtet, ind gennem, ind gennem taget her i Olympisk Stadion. Og et finurligt indkast fra Eris. Og hovedstød fra Kim Aabæk, det er ren cirkus. Ja, den mange år siden den sidste har været vist det lange indkast af den type der, hvor man slår salpontale med den samtidig. Det var Mads Øland, der præsenterede den i sin tid. Gammel formand for Spillerforeningen. Og sikkert tvivl, han også får på bolden ind i feltet. Godt ja, det er et flot langkast.